Bedre underholdning i bilen med Pioneers helt nye digitale mediereceiver. MVH8200BT og MVH8200 er de perfekte ledsagere, når du vil nyde din multimedia på farten. Begge modeller er udført i et flot design og rummer suveræne tilslutningsmuligheder, som forbedrer din køreoplevelse. Glem alt om at skulle sætte CD'er og DVD'er i anlægget, inden du sætter dig bag rattet. Du tilslutter blot din iPod, mobiltelefon, USB-enhed eller dit SD-kort for at få adgang til videoer, billeder og musik. Tilslutningen er legende let. USB-porten er bekvemt placeret på det aftagelige frontpanel. Indgangen til SD-kortet er placeret diskret bag det. Det lille aftagelige frontpanel opbevares nemt i det sorte etui, når du forlader bilen, og fungerer som en effektiv tyverisikring. Du kan se DivX-film, JPEG-billeder eller vise din iPod albumcovers i høj kvalitet på receiverens integrerede 3-tommer TFT-skærm. Med den intuitive menu er det nemt at få adgang til playlister, albumcovers og videoer på en tilsluttet enhed. Enhedens 7-vejs Rotary Commander gør, at du hurtigt kan vælge de MP3, VMA eller iTunes musikfiler, du vil høre. Nyd al din musik i den originale kvalitet med alle detaljer. Teknologien Advanced Sound Retriever hjælper med at gendanne detaljerne, der mistes i musikken, når de komprimerede musikfiler laves. Nyder du at finjustere lyden, så de passer til dit behov? Den grafiske equalizer med 8 bånd gør, at du kan indstille båndenes niveauer til at matche din musiksmag. Begge modeller indeholder alle disse funktioner. Desuden indeholder Pioneer MVH8200BT et Parrot Bluetooth-modul. Det gør, at den kan bruges til at tale sikkert og håndfrit i telefon via den indbyggede mikrofon. Revolutionerende lydsystemer til bilen. Pioneers MVH8200BT og MVH8200. Velkommen til fremtiden. Du kan få flere oplysninger om begge modeller på siderne med de enkelte produkter på Pioneers hjemmeside.